Thor og Kasper hygger ude på toilettet. Hør. Den er ikke så varm. Den er sådan normalt varm. Og det er dejligt varm. Ja. Og du skoldede mig lige i hovedet. Så må man ikke have været. I'm so gay. Hold kæft, hvor er I nogen fucking haber, I er. Ja, må det lukke der, kæmper. Vi er bakket her. Kom med, Jonas. Tor. Jeg er færdig.